Hej. Hej. Må jeg spørge dig om noget? Ja, det må du gerne. Er du bange for døden? Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg tror, jeg er nødt til at sige, at det ved jeg faktisk ikke, om jeg er, men jeg har på fornemmelsen, at jeg er. Okay. Altså, jeg tænker bare, altså, hvis jeg nu fik at vide, hvis jeg nu for eksempel fik at vide, at jeg skulle dø snart, ikke? Ja. Helt ærligt. Så tror jeg, at jeg ville blive bange. Først så tror jeg, at jeg ville tænke på alt det, jeg skulle savne. Ikke? Og så, altså det der med, at man bare ikke aner, hvad der skal ske. Altså, hvad, man aner ikke en skid. Og ja, man er bare alene. Og, altså, jeg tror, jeg er bange for... Det tror jeg faktisk nok, jeg er i en eller anden grad. Har du nogen tanker om, hvad der sker efter døden? Ja, det har jeg, fordi at jeg jo praktiserer buddhisme. Og der følger sådan en pakke med, der hedder... at livet er evigt, og vi bliver genfødt og genfødt. Men jeg ved ikke rigtig, altså, jeg ved ikke, om det faktisk sker. Det kan jeg jo ikke vide, men det, jeg har tænkt på, det er, at det der med, hvis jeg lever mit liv nu med tanke på, at livet er evigt, så ser mit liv anderledes ud. Jeg tager nogle andre valg. Altså det der med evigheden i livet, end hvis man forestiller sig, at livet slutter. Så på den måde giver det mening for mig, at den måde, jeg lever mit liv på, at jeg lever på en måde, hvor... Ja, hvad betyder det så? Altså, jeg lever på en måde, hvor jeg hele tiden, kan man sige, udvikler mig til, at når... Hvis man bliver genfødt. Altså, på en måde synes jeg, det er helt vildt mærkeligt at tænke sig. Hvordan kan vi vide det? Det aner vi ikke om. Men alligevel, hvis jeg lever mit liv mere værdifuldt nu, med tanke på, at livet er evigt, så er det fint nok for mig. Mm. Ja. Mm. Så, og det synes jeg faktisk gør en forskel, at tænke, at livet er evigt, at når jeg opstår igen, hvor jeg end opstår, alt hvad jeg ligesom har akkumuleret af indre liv og kraft og alt muligt, det tager jeg med. Mm. Og derfra skaber jeg nyt liv, ikke? Hvis man tænker, altså så gør det jo, det har en indflydelse på, hvad jeg gør nu, for at akkumulere det her, kan man sige, og kunne skabe værdi, uanset hvor jeg er. Ikke? Så tanken på, at når det hele slutter, det gælder bare om at nyde det hele, det gør det jo også. Men altså det gælder bare om at fyre den af nu, fordi det er slut, og det er helt slut. Det ved jeg ikke. Sådan troede jeg egentlig før. Altså jeg mente virkelig, da jeg... Inden jeg begyndte at praktisere, jeg var helt sikker, altså, folk bilder sig alt muligt ind, men i virkeligheden, så dør man, når det er slut. Og vi siger, jeg har altså stadigvæk sådan lidt en stemme også af det. Stadigvæk, faktisk. Ja. Det er lidt ambivalent. Okay, tak skal du have. Tusind tak skal du have. Thank you.